Rykker sådan. Ej, rykker sådan. Nu ser vi fodbold. Nej, rykker sådan her. Rykker sådan her. Oj, Jørgen! Rykker sådan her. Bare ikke så hårdt. Jørgen! Så er det værre med det. Det kan jeg ikke. Det kan jeg bare ikke. Der var en lille myg, der landede på min fodboldstol. Så du det? En lille flue. Kan du ikke se? Det er som der er en lille flue, der lander. Myre, der kravler rundt. En lille myre, der kravler rundt. Så. Det er godt tætte, Jørgen! Natalie, stay away there. Gør det med min ben. Kig bare på min ben. Nej. Hvorfor? Hvad siger tiden, dommer? Gør du? Efter noget godt. Han er lige det. Ja, det er godt. Gør du? Gør du? Jørgen. Han er uskarp, Jørgen Overgaard. Igen? Natalie. Jørgen. Igen? Jeg prøver at kigge mig igen. Jeg er alligevel sikker. Det er 5-1. Ikke bliver bedre. Jeg griner ikke. Nu skal jeg kigge dig. Det er sjovt. Sidste hjørnespark. Lige nu. Og når vi kan vinde den turnering her på målscorer. Kom nu. Ja.